Optræt. Ja, den kører. Også normalt denne gang. Ja, det er godt. Jeg tror, skal den, der skal du ikke fare rigtig meget opad. Jeg mener, den skal meget mere lige ud. Det der. Ja. Jeg tror, den er næsten lidt mere. Nej, det får jeg ikke. Nej, det får jeg for meget. Det får jeg opad nu. Ja, det er det.